Og som uofficielt medlem af det lille orkester har vi den berømte Christianshavner, Jan Ebbe Ebtrup. Og den blonde herre med de bælgerøde øjne, som lige tog en slurk af en Tuborg, hedder Willy Jønsson. Pæn mand. Bagved mig der sidder direkte fra starterne Søren Berlev. Den unge herre med de smarte cowboybukser har jeg præsenteret, men han kan ikke præsenteres tit nok. Danmarks bedste, Fred Fup. Og manden med den gyldne guitar, Frans Stonefree Beckerli. Værsgo. Og mine damer og herrer, hippiernes svar på Osvald Helmuth, Kim Larsen. I disse tider, hvor det er mere populært at tale om penge end om Gud, vil vi gerne synge en salme. Den lyder sådan. Der lærer salmeversen af, de synger med nu. Tak til Gasolin. Det var morgennæsserne denne lørdag. Vi er tilbage igen på mandag kl. 6:05, 7:30 og 48. Adressen herind til er morgennæsserne
postboks 475 0700 København V. Tak for den lørdag. Klokken er 1 minut over 11.